Den her video, den skal handle om, at man ikke må mobbe. Så vil jeg faktisk se på overskriften dernede, tror jeg. Ja, dernede, ja. Cirka der omkring. Ja, et andet sted her. Man må gerne sådan drille hinanden på sjov, men mobbe får man ikke. Nej, det er faktisk meget slemt, når nogen går selvmord, fordi man mobber. Det er virkelig synd for dem. Ja, det er mega frygteligt. Og nu skærer sig selv. Så jer, der mobber, det går ud til jer. At jeg ikke må mobbe. Og dem, der aldrig har prøvet det før, godt. I skal bare aldrig gøre det. Nej, I får det dårligt. Det er faktisk meget dårligt. I får det dårligt med jer selv. Det går Altså, vi mobber ikke hinanden. Vi driller hinanden også. Ja. Vi kan godt finde på at drille hinanden. Bedre end mobben. Ja. Vi driller hinanden ret tit så. Men vi siger undskyld. Ja, og hvis vi bare kommer til at gøre sådan her, altså sådan, ikke med vilje, siger vi undskyld. Ja, fordi det der undskyld, det er rigtig godt. Vi bruger det rigtig tit. Ja. Det var bare det, husk det, ikke mob. Ja, husk det. Skriv ned på et papir. Eller på hånden. Ja, eller i noter. Ja. Noter er godt. Så husk ikke mob. Det.